De her træer, jeg viser nu, de er sådan cirka lige gamle. Så er der lige kommet sådan et lille løvtræ midt i det hele, men se lige her, vores lille telt. Og så den der fantastiske gran. Og jeg scroller lige tilbage til, eller hvad hedder det nu? Til de her sørgelige syn. Forskellen er, at de her, det er en del af et læbælte, der grænser op til en mark, der bliver dyrket aktivt med alt, hvad det nu indebærer. Og så det her træ, som står her, af vores stolthed, står inde på vores private grund, som er dyrket, eller ikke dyrket, hvad kan man sige, vild med vilje. Der har ikke sket noget som helst i 35 år, det har bare fået lov til at passe sig selv. Ja, hvad skal jeg sige?